Godmorgen. Det her, det bliver virkelig banebrydende det her, fordi nu har jeg pakket graviditetshesten ud, og nu skal jeg så til at... Det er så en af dem her, hvor man så skal, skal pisse på det her, og så skal man så inden for 5 minutter se, om den sådan set rent faktisk giver noget resultat. Så man kan se her. Skal lige fokusere. Det er så de målinger, vi har at arbejde med. Så er det spændende at se, om den rent faktisk kommer til at vise noget. Så er der lige blevet pisset på den, og jeg må sige, at selve resultatet... lad os lige prøve at kigge på indpakningen her engang. Invalid, så er... Okay, så er den måske invalid. Invalid. Så det vil sige, at når en mand pisser på en graviditetspind, så... Hey. Der er en streg i C-området. Lad mig lige prøve at se, hvad der sker. Så der, en streg. En streg i C-området. Og hvad var det betød? Det er negativ. Phew, jeg er ikke gravid. Jeg er bare tyk, men det beviser jo så bare, at de er intelligente, fordi i teorien, sådan som jeg har tænkt på det, så skulle den jo ikke kunne vise noget overhovedet jo. Men så igen, hvis den er jo kun lavet til at teste én ting, og hvis den ting ikke er der, ja, så er det negativt. Men jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med, og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej.